Mit navn er Rasmus Vestergaard. Jeg er driftansvarlig for Kolding Kommunes genbrugspladser. I 2016 lancerede vi Genbrug 24/7 på pladserne i kommunen, og borgerne er vilde med at bruge ordningen. Systemet det er både enkelt og brugervenligt. Borgeren registrerer sig med NemID på kommunens hjemmeside, så er der styr på sikkerheden, og nu er det borgerens mobiltelefon, der giver adgang til pladsen. Når man er fremme ved bommen, kan borgeren enten sende en sms til den pågældende plads, eller bruge vores smarte app. Så registreres og kontrolleres besøget, og så er der adgang. Vores pladser er videoovervåget, og borgeren kan derfor trygt og roligt aflevere genbrugsaffaldet efter sorteringsguiden. Samtidig med, at vi selvfølgelig har et fint overblik med forløbet. Når borgeren er færdig på genbrugspladsen, åbnes bommen, og man kører ud. Genbrug 24/7 er altså nemt for alle. Her i kommunen har borgerne taget Genbrug 24/7 til sig. Efter 6 måneder har vi mere end 7.500 registrerede brugere, og både SMS og app-løsningen er virkelig populær. Genbrug 24/7 er ren win-win både for borgeren og for kommunen.